Som protektor for organisationen Børnehjælpsdagen vil jeg gerne på årets Børnehjælpsdag sende en særlig hilsen til alle anbragt børn og unge i Danmark. Til de børn, der bor i plejefamilier og på opholdssteder. Til de børn, der af mange forskellige årsager ikke kan bo hjemme hos deres forældre. Kære børn og unge, i en ekstra svær tid, som vi har i øjeblikket, er det vigtigt at holde fast i håb, tro, optimisme og drømme. Vi skal minde hinanden om alle de ting, der gør os glade, både i hverdagen og generelt. Vi skal finde lyspunkter. Vi skal drømme om de ting, som vi glæder os til, og de mennesker, som vi ser frem til at give et stort kram, og få et stort kram af, når det igen er muligt. Jeg ønsker jer alle en rigtig dejlig årets børnehjælpsdag. Vi er mange, der tænker på jer. Pas på jer selv og hinanden.